Kom så, Marker. Ja. Ja, vi har det. Det er ikke skarp at tage til bedre modstander. Er 0. Bedst af 3. Er der mikrofon på, så skal jeg skrue lidt højere. Out! Hvor satte jeg lige saver, mand? Det er kamera væk, Per. Det er der helvede, det er kamera på. Du ved godt, der er kamera på på et øje. Åh, ja. Stærk, Jakob! Godt spil. Hvordan? Hvad er det her? Kom, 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 kom! Åh, han glider sig i gruset over. Frik! Så er nu, Jakob. Hvor er du ude? Nå, der er Stig! Det er afstanding. Nej. Ah! Fik vi det på kamera? Det er godt spil, mand. Fik vi det? Var det med? Var det ikke med, den der? For satan, mand. 4-2. 4-2, ikke? Med de lange arme der. Ej, ej. Hvor er han ned?
Kom, kom. Kom med fremad. Kom. Åh, det er i den her. Programmet blev præsenteret af Odset.